Hej og velkommen til. Vi introducerer jer nu for en ny kanal, der hedder DK Airsoft. I skal bare søge på den på YouTube, så kommer den frem. Vi vil lave nogle reviews, nogle unboxings og nogle skyde til shooting testes. Og ja, det er sådan set det mange af jer, tror jeg i hvert fald leder efter en dansk Airsoft kanal. Det har jeg gjort, og jeg har ikke rigtig fundet nogen sådan specielle. Men det kommer til at foregå cirka en gang om måneden. Der kommer der en eller to nye videoer op. Eller der kommer nok en del, men der kommer fra en ny gun eller pistol, eller hvad man nu vil kalde det. Den første, det bliver en, der hedder Sima eller Sima. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder. CYMA. Det har en masse forskellige navne. Men CM.023 MP5A5. Som er en MP5, som I nok kan høre på navnet. Hvis I kender den, så er den også en lidt billigere model. Og til at starte med de første 4 måneder eller noget, der kommer vi til at lave en del reviews på nogle billigere modeller. Især starten med lidt ligesom hvis I kender Climber PT24, som også startede med at lave nogle ret billige Airsoft reviews for nogle år siden, og nu er det så blevet nogle lidt dyre modeller, og der går vi også hen af. Sådan, så vi starter med nogle lidt billigere modeller, nogle plastik, guns, G36, MP5, AK47 og så videre. Men så kommer vi jo så måske til sidst op i de mærker som Classic Army, D&D og alle de lidt større mærker. Ja, og det tror jeg sådan set er det. Jeg håber, I er på vores kanal, og så ses vi på mandag, hvor vi lægger vores første video ind. Så ses vi der.